Hey, så er det den 12. januar, og i dag der skal vi ned og stå i vores hestestand. Den kommer til at forfølge os lidt længere tid. Så dybt ned i hestestanden, og i dag kan vi lige over og kigger, hedder det først 30 slag lige frem, og efter 30 lavblokeringer. Og det er sådan set det, så den er dejlig nem og hurtig at gennemføre. Vi ses i morgen.